Det er Boris, den sorte og hvide hund. Det er min hund. Og den lille tyk, det er Louis' hund. Og den hedder Albert, den lille tyk. Ja, vi kalder den kun tykke. Jeg ved ikke hvorfor, men de hygger sig rigtig derude. Hvad så hundene? Hundene? Boris? Hvad så hundene? Ja. Albert, kom! Kom! Hvad så din lille tyksak, hva'? Er din lille tyksak? Ja, er du så fin, din lille tyksak? Ja. Nu er du hen til Boris igen. Ja. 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 Ja, du er så sød. Hvorfor slår du sådan i hovedet? Skal jeg komme hen og give dig mad? Ja. Hej hej. Kom lige ned her. Ja. Hej boys. Hej. Så cutter vi.